der spiller vaskebræt og trommer, mine damer og herrer. Det er Michael Ingemann Torp, der spiller bas. Det er Søren Korshøj fra en forstad til Tappernøje, der spiller violin, mine damer og herrer. Bag ved pulten, der sidder Michael Johansen alias Joe, der har den åbenlyse fordel som det eneste menneske i verden, der kan skrue ned for os, mine damer og herrer. Tak, Joe. Og jeg hedder Nikolaj Rysær, til sammen hedder vi Græsselin. I kan finde os på de sociale medier, når nu I kommer hjem i aften og tænker, hvordan skal jeg overhovedet få min tilværelse til at hænge sammen, uden de 4 undre iskorte fyre fra Sydsjælland. Så kan I finde os der. Tusind tak for i aften, og have en rigtig fortsat god festival, mine damer.